Så. Football Pit Simulator. Vi skal finde på et navn. Hvad skal navnet? Hvorfor? Clean the large trash by hand and the small trash with the broom from your inventory. Så er du sgu ned for det spil. Fordi man kan høre det. Hvad skal vi kalde vores bane? Vi kalder det EB. Fodbold. Lab. Hvad farve? Vi skal være blå. Sådan der. Så. Det er til at slå folk ned, fordi du gå på arbejdsområdet rød affald. Jeg tager de her kasser her, så kan du fejle det. Du skal bruge en kost. Du skal finde en kost. Har du en kost? Godt. Ja. Sådan der. Use the computer. With it, you can take reservations, open new locations, and manage business features. Buy a field from the work area panel. From this panel, you can manage buildings, fields, and much more. Og lad os sige noget, Benja. Benja har glemt at slå til, så man gør. Gør det i. Sådan der. Så er det der, folks. Så kan I høre. Køb kunstgræsbane. Det er mig, der skal gøre det. Flat dig. Ja. Jeg kigger kun. Det ligner en, der er meget godt, det der. Så. Det skal du glæde dig til i videoen. Det ligner dig. Her kan du have... Hvordan køber vi en kunstgræsbane? Build X, sådan. Er det arbejdsområde? Ja, det er det. Tror jeg. Kunstgræsbane. Okay, det er Adjust the reservation price from the price panel on the computer. From this panel, you can view business information and increase prices as your business grows. Hvad fanden sker der for din mikrofon i dag? Det ved jeg ikke. Hvad med at høre hele dit spil? Okay. Mærkeligt. Jeg kan lige prøve at gøre sådan. Okay. Use the business sign to welcome the first customer in the work area. Use the reservation panel on the computer to create a receipt with the customer's information. Then print it and give it to the customer. Der kommer der kunder, så skal vi se, hvordan det fungerer. Hello. Do you have any availability during these hours? Vil du gerne? Ja, det har vi. Så går vi ud, så siger vi reserverer bane. Hvad tid var det, hun skulle have reserveret bane? Det står deroppe fra 16 til 17. Ja. Så siger vi hjemmeholdet, det er lidt RFC mod Shadow Squad. Customers sometimes pay with a credit card and sometimes with cash. Don't forget to give change or check the POS machine. Du gør det rigtigt. Du skal fandme ikke give for mange penge. Du har givet 40. Skal du give hende penge? Højre klik, tror jeg det er. Lad flytte dig. North Base? No. To build a complex, you need to buy land.
in the work area section on the computer, buy the land where you can open a market. Fuck for fed. Er det her? Ah. Køb grund. Du skal købe en grund for... Jeg skal købe noget grund. Hvor fanden køber vi grund henne? Nok ind under den der arbejdsområde fane. Der. Også arbejdsområder. Nej, grundarealer. Fordi den siger, vi skal købe noget grund. Sådan. Purchase the market from the building section in the work area panel. Sådan. Køb et eller andet. Buy a market shelf from the computer inside the market. Det burde være nogenlunde nemt nok, det her. Take the shelf from the delivery area and place it inside the market. Fuss. Buy a product from the computer inside the market. Take the product you bought from the delivery area and place it on the shelf you installed. Folk vil sige, beklager mikrofon. Benjamin, han er bare dårlig. Yep. Throw the empty box in the trash bin in front of the store. Change the product's price using the price tag on the shelf. Hvor er det en fin pris. Ja, fint. God pris. God pris. Okay, vil du stå i kassen, eller skal jeg stå i kassen? Altså, jeg tænker, vi kan jo bare selv vælge, hvad vi gør fra A til B, men jeg står bare i kassen. Over time, trash accumulates on the fields and walls and floors get damaged. In such cases, you should put the field in maintenance mode and perform the necessary repairs. Hold da op. Put your field in maintenance mode for the current time period. To use maintenance mode, use the reservation panel on the computer. Remember, you can also put past hours in maintenance mode. Sæt banen i vedlige. Vedligeholdelse. Use the grass repair tool to go over damaged grass and fix it. Also, clean up any trash on the field. Den der traktor, der er der vist tunet nu. Ja. Yep. Hvad fanden var det, du åbnede den der menu der? Hvad for en? Ja, til Nå, os. tab. Der er sgu ikke nogen, der har lånt banen endnu. Den kan den allerede være svin til. Ikke. Jeg kører lige ud, og så Er du god til? hjælper jeg til. Fandme god til, Benjamin. Og du er fandme rutineret. EV Træningslab. Training Lab. Simpelthen det, vi Det står skal sgu for. nok. You can go to the city and back using bus stops.
In the city, there are Uh. stores selling products you need to keep your business running. Hvis man ikke kan lide at købe bus. Ja. Nu vil jeg Go to lige the prøve at city, stå get a og sige, repair at kit from the bus... sports store there, and repair the goal nets with that kit. Folk kan bare ikke finde ud af at køre bus. Har vi et bål, der er gået i stykker, eller hvad? Det ved jeg ikke, men jeg rejser lige ind til byen så. Og Jeg køber har det kraft, der. det er mand. Skal jeg købe net? Skal jeg købe net? Nej. Hvad er vi fanden? Værktøj. Du har også... Jeg sidder altid fast. Jeg ved ikke. Aha. Altså, har du husket at starte tiden? Det ved jeg ikke. Hvordan starter man tiden? Noget med, at du kan gå og sætte os som åben et eller andet sted. Det kan du endelig. Prøv at se. You can get Nå, information der. from the question marks found in panels and interactions. Ah, You can customize your character using the locker in the main building, and don't forget to use the expression wheel. Iron Man. This is your business, and there's a lot you can do. Have fun. vi skal lige tage banen ud af vedligeholdelsestilstand. Så gør det der. En du bruger. Hvor fanden var det, du gjorde det? Det gør du sgu da i reception. Ja, det jeg lige er i gang med at prøve at finde ud af. Ved der kører BMW herude. Ah, man kan ændre det. Der kommer kunder. Og han går og kører bare spare. Jeg går og tager. Du kan godt få noget at holde styr på den over. Der er min ven. Mellem 14 og 15. Sun Unit og Night Hunters. Jeg skal ikke skrive pris. Okay. Ja. Hvordan fanden bror? Have an easy job. Det er en easy job. Det kræfter mig ikke easy, det her. Jeg fatter hat. Okay, tyksak. Hvor mange barer skal du? Jeg skal selvfølgelig ikke diskriminere dig, vel? Men 21. Hjælp! Nej. Hvad kan du nu ikke finde ud af? Jeg skal lige finde ud af at slå det der i Have an easy job. Idiot. vores... Altså, har du brug for en voksen, kommer og hjælper dig? jeg kan ikke Flyt få dig! den ud. Flyt dig! Gå væk! Hvor har du reserveret til hende der? Hello. Do you have any availability during these hours? 21 til 22. Have Skal a du nice day. reservere? Se, nu nåede jeg det ikke! Hello. Do you have any availability during these hours? Ej, du er dårlig. Flyt dig, Benjamin. Lad mig gøre det. Ja. Gå over til den anden Dix. Ja. Ikke hit. Okay. Han må ikke være her. Det kan du ikke finde noget af. Op det her. Opkræv betaling, ja. Okay. Byttepenge. Jeg skal have 64. Thank you. Goddag, min ven. Goddag, hvad der kan gå for Hello. dig. Do you have any availability during these hours?
Der. Sunshine FC mod Inter Ballade. Opkræv betalingen. Thank you. Ja, min ven. Goddag. Du vil også gerne lege en bane. Hello. Do you have any availability during these hours? Nej. Have a nice day. Det ved jeg ikke. Hvad fanden er det, du har lavet? Der. Haft helvede en jøde, du er altså. Bytte penge. Hello, do you have any availability during these Og hours? så er det 5. Der og space. Sådan. Thank you. Godt, der er nogen af os, der kan tjene nogle penge herovre, Benjamin. Nu vil vi se, om det her er noget folk, det vil noget med af. 2 idioter på tur. Yep. Hello, do you have any availability during these hours? Sådan. Det her går da okay. Thank you. Ja, takket være mig, mand. Hey, Ja. vi har en fuld mand til at gå rundt herinde. Jeg smadrer ham. Beklager, min ven. Jeg skulle lige smadre en fuld mand. Hello, do you have any availability during these Så hours? fulde har vi. Have a nice day. Desværre ikke, min ven. Jeg havde ikke tid alligevel. Hello. Do you have any availability during these hours? Men Så kommer der en politimand ind og leger en de kan fodbold. godt til at betale noget mere ordentligt. De kan seriøst ikke finde ud af Have det a her. nice day. Desværre, min ven. Benjamin har bare lejet alle banerne ud. På en mærkelig måde. Hvordan? Ved jeg ikke, hvad du... Der er 5 af dem, der er reserveret, og... 5 af dem er udløbet, eller et eller andet, man, og resten er reserveret. Goddag, smukke! Ja, du må gerne komme her gratis, hvis det er. Du kan bare lige give... Vi kan lige mødes om på toilettet, du. Hello. Do you have any availability during these hours? 20 til 21. Det har vi. Ej, den bliver sindssyg. 20 til 21. Det har vi ikke. Undskyld, frøken. Der og der. Sådan. Those times won't work for me. Det er fair nok, killing. Var der 21 til 2? Hello. Halløj, Do honey. you have any availability during these hours? That doesn't work for us, thanks though. Lad os se. Men hvorfor skal de altid give mere, end hvad de skal have tilbage? Nej, Hello. Do you have any availability during so- these hours? en af dem der. Bingo. If you don't have the time I want, then I'll have to pass. Okay, det er faktisk relativt nemt det her. Jeg skal simpelthen have købt en ny bane. Ekstra bane. Yep. Hello? Do you have Jeg any var bare god til availability at during these hours? ødelægge ting. Hvad var det, han sagde? Der.
Warriors versus The Rams. Der. Der, du vil betale. Der, du skal have 41 tilbage. Der. Ej, de spiller derude. Ja, selvfølgelig gør de det. Og lige øje med, at der ikke kommer fulde mennesker ind og sådan noget, eller de ikke har nogen, der er 20-knægter og sådan noget. Det er fandme med det. Hello. Goddag. Do you have any availability during these hours? Har vi det? Hvad var det, der stod? 22 til 23. 22 til 23. Det har vi ikke. Vi skal lige have bestilt flere varer. Så må du da bestille. Det gør det op for din egen computer. Produkter. All right. Those times work too. Lager. Vi køber lidt vand, energidrik og æblesaft. Så vil vi også gerne have energibar eller cornflakes. Ah. Thank you. God aften her, jeg kan gøre dig. Do you have any availability during these hours? Have a nice day. Hello. Do you have any availability during have a nice day? Jeg gider ikke engang at betyde med dem længere, de er dumme. Vi skal have købt noget lys på fodboldbanen. Du skal også ud og gøre rent på fodboldbanen. Jeg er lige i gang med at prøve at samle en hel masse varer. For at prøve at finde ud af, hvad der er hvad. Hello, do you have Hvad any der må availability stilles during hvor. these hours? Have a nice day. Det er ikke ligefrem nemt det her. Ja, det er det ikke. Nå, jeg går ud og fejrer lidt så. Prøv lige at stemme automatmaskiner, møbler. Gør vi sådan her. Jeg købte så lige et møbel, så jeg kunne få noget af det der vand og alt det der. Det er nok en af dem, der er i bunden. Bare lad mig bruge unødvendige penge, fordi vi skal optale regninger. Så hvis vi bruger for mange penge, så bliver det noget lort. Så du må ikke bruge flere penge. Hello. Do you have any Not, availability during these hours? Sådan. All right, take care, sir. Hello. Do you have any available? Have a nice day. Så skal jeg give dig. Så har vi vand og en masse. Hello, do you have any availability during these hours? Du skal have den der, og så en 5'er. Og så en 10'er. Og så Have det a nice day. 8. Hello, do you have any availability during these hours? Have a nice day. Sådan. Så skal vi ud og...
Hello, do you have any availability during these hours? Skal jeg have 70 tilbage. Thank you. Bum, bum, bum. 4,4 rating, altså hvad fanden er det, du laver, mand? Får du virksomheden til at gå konkurs, du? Det ved jeg ikke. Dit store læs lort. Nej, jeg har ikke flere tider. Der... Jeg har faktisk det problem, jeg har ikke flere tider tilbage. That's my problem. Så hvis der kommer nogen ind i min kasse, ikke, så afviser du den bare, fordi vi har ikke flere tider. Og det er om at gøre fodboldbanen rent. Hvad står der? Der står et eller andet med, der er nogen, der står i kø. Ja, det er over ved mig. Nej, der er en inde ved dig. Goddag her. Jeg har desværre ikke flere tider, så nej. Jeg er bare nødt til at afvise alle tider, jeg har lige nu. Det ligger affald ind ved de tykke dyr, mand. Hey. Der er sådan nogen her, der prøver at holde banen fin. Ja, ja. Hello, do you have a nice day? Folkens, hvis I til gengæld ved lidt om det her spil. Hvordan Ja, de så må de bedst, hvordan de er bedst for det her spil til, altså, hvad skal man sige? Samarbejde. Ikke samarbejde, men bare, er der noget, vi har glemt? Hvordan får vi ratingen højere? Hvordan tjener man flere penge, uden kunderne bliver sure? Og alle mulige ting, er der nogle hifter haps, man skal lære. Så skriv det gerne ned i kommentaren. Men vi har desværre ikke nogen baner ledige, desværre, frøken. Og har vi lavet en fejl et eller andet sted her? Med garanti. Spillecenter. Nå, jeg har lukket ind til mig her. Så vi har ikke åben herinde længere. Jeg går lige over hurtigt og ser, om vi har flere varer. Har de Det taget vi det ikke. sidste ind til dig? Kan du det? Trading blev med at falde. Hvad fanden gør vi forkert? Okay, man kan ikke snyde sine kunder. Prøver du at snyde vores kunder? Have Ja. an easy job. Altså ikke for meget, bare 1 krone. Dude. Derudover så har du også glemt at lukke køleskabet, så derfor hold lige inden for at afslutte dagen. Fortjeneste minus. Det er også fordi vi skulle købe alt det der, så det tænker jeg er god nok. Glem ikke at åbne din virksomhed. Ja. Du skal lige rundt og holde øje med noget. Du skal lige have fyldt varer på, og dit og dat, og jeg skal lige rundt og kaffe noget. Vi har affald herude, det skal du lige have ordnet. Ja, Ja. jeg smider lige nogle kasser ud. Så går jeg lige ind og tjekker her med, om der er nogle ting, vi skal have bestilt hjem her. Kundeanmeldelser. Vi anbefaler dette. Tjenesten var virkelig fantastisk. Personalet var meget venlige. Syg, er der en, der skriver til os.
Hey, Fullerik. Jeg smadrer ham. Fat. Tag angreb. Ud med dig. Kom. Man kan også ansøge om lån. Ui, man kan købe... Jeg skal lige tjekke. Vi har ikke nogen... Der er ikke regninger, nogen fakturer. Betal der. Godt, sådan der. Sikkerhedskamera. Vi har ikke nogen lige nu. Arbejder, kan vi få nogen der? Arbejdsområde. Ekstra. Ja. Nå, jeg kunne købe noget udstyr hjem. Ja. Jeg kan købe et fodboldhjem til os. Så kan vi købe noget... Hvor fanden var det? Når vi har fået ny fodbold. Ja. Niveau 1. Og nu har vi købt fodboldstøvler. Jeg ved ikke, om de kommer her. Nej! Se her, Benjamin. Nu kan vi lege fodboldstøvler ud. Her! Hvor kan de ligge hen? I 2 sekunder. Jeg kigger lige, om vi har... Vi skulle måske nok lige have købt et sted til de her fodboldstøvler. Hvor de skal ligge herude. Og det er til beskidte. Er der ikke et par fodboldstøvler herude? Skal vi lige have smidt et eller andet sted her? Jeg kigger lige, om vi kan finde noget... Du har vi har ikke råd til mere. Bare åben butikken. Og lige smidt de her fodboldstøvler lidt random sted. Sådan. Super. Så er vi klar til at åbne igen, folkens. Se, hvordan det kommer til at gå. Det skal sgu nok gå galt. Lad os bare blive enige om, at jeg holder mig fra den store hovedbygning. Ja. Men det er også fordi, du roder så meget, som du gør. Det der med, hvordan varerne de står, det har jo bare også indflydelse, fandt jeg det ud af. Hello? Do you have any availability during these hours? Selvfølgelig har vi tid, der må være. Hvad siger du? Tool Deity Fullit. Style Masters versus Inco First. Du skal have... Der med en værende. Jeg skal lige op og... Du er en betjent. Han skal være fast as fuck. Hello. Do you have any availability Ja, vi har during 10. these Det er hours? det godt, du. Det er 15 til 16 der, yes. Det er simpelthen Golden Gate. Versus Sky United. Goddag, min ven. Thank you. Sådan der. Do you have any availability during these hours? Selvfølgelig har jeg tid på den. Han er sindssygt. Ligesom i Superliga. Thank you. Det er så... Det er vel hurtige penge.
Hvad, frøken? Der havde vi ikke plads til Hello. sidst. Do you have any availability Har vi during det, these baba? hours? Det havde vi endnu. Har vi der, baba? Først lige et kys på kinden der. Thank you. Kom væk! Giver ikke penge. Hello. Do you have any availability during these hours? Kæft, man skal Sky United, så hvis jeg spille 2 kampe i dag. Thank you. Hvad er et Sky United hold, der har rykket op i egentlig? Halløj der, frøken. Hello. Do you have any availability Og during fully these har vi hours? Silver wax. Det er ret whack. Bare smadre. Bare smadre. Thank you. Jeg skal så have en tur, og så... Jeg har lige tilkaldt politiet. Der er simpelthen 2 fulde rækker. Hello. Do you Smart. have any availability during these hours? Fyr, kommer du lige at gøre det rent? Banerne. Yep. Hvis du så kan lukke kort. Og luk herovre. Så går luk. Jeg smider du lige løber over pas, så Thank you. løber jeg rundt og fejrer. Hello. Afdeling. Do you have any availability during these hours? Thank you. Hello. Do you have any availability during these hours? That doesn't work for us. Thanks, though. Så hurtigt ikke. Folk godt, de besvares på. Hello. Kommentarfeltet. Do you have any availability during these hours? Selvfølgelig smuk. Det er både kvinder og mænd, der spiller fodbold sammen. Ja. Det er fedt op i... Eller ved op, du. Der er kvinder, de er dårlige som... Thank you. Det er fandme imponerende. Okay, der er kø. Ja, undskyld, jeg havde ret travlt selv. Hello. Do you have any availability during these hours? Ej, kræfter. Ja, men... Have a nice day. Gør ikke noget. Og 25. Jeg skal have 33 og 26 tilbage. Ja, frøen. Der er nødt. Hello. Do you have any availability during these hours? 21. Sådan der. Jeg vil gerne have Ocean FC mod Captain. Selvfølgelig. Der har vi faktisk også kun
Ej, den næste. Jeg synes, man kunne lave medlemskab. Thank you. Jeg skulle flere tid. Ja, altså, det er nok noget, de skulle lave. Hello, do you have any availability during these hours? 9, Have a nice day. 8. Hallo, Jeg går og lukker for... Ud og holde øje. Affald. 5, 3. Det. Jeg brugte ikke lige $100 på at male vores havetraktor blå. Det er lige meget. Ja, jeg kommer ind! Jeg vil ind! Nå. Lidt ærmer. Allerede løben tør. Have an easy job. Ej, lad nu være. Vi skal... Hvad? Have an easy job. De skal da også bare betale med kort alle sammen. Har jeg bestilt varer for det? Og du bruger byttepenge. Have an easy job. Det passer faktisk lige med, at vi kan køre cirka 2 dage. Billedet. Have an easy job. Kan man køre. Ja, det passer perfekt. Det skal også siges til folk. Hvis folk gør det sådan. 3 afsnit. En cirka. Optager dem. Det vil sige, der går nogle dage, før vi finder ud af. Det er selvfølgelig alle jeres kommentarer. Jeres råd. Have an easy job. Hvordan vi... Og det er ikke nogen hemmelighed. I er nok ikke særlig gode til. I sidder sikkert og griner bag skærmen. Det skal I også have lov til. Okay, 100. Det koster 2.000 at opgradere. Får der nogen at slås ind på vores bane, mand? Nej. Det er irriterende. Hvorfor skal de betale med kort, når det kun er én ting, de skal have?
Kræfter 2 killinger, der slås, men det er så typisk de der kvinder der. Der bare er ødelagt målnet, jeg skal... Der er også ting, vi skal have repareret, bro. Nej. Nej. Nej, Lars. Jeg får gjort rent inden lige. Lige der på vej. Jeg vil lige have et par kvinder i butiks. Kvinder i butikken? Ja, det er butik. Også være det jo tørt. Mælke og cornflakes. Hang med den. Have an easy job. Her er målnet. Så det der. PH. Så kan vi gå over og holde... Jeg lukker altså. Hvor fanden var det, jeg købte... Hvordan var det, jeg købte de der net henne sidst? Det ved jeg ikke. Hvad er det, jeg købte det? Hvad er den hus? Jamen er det ikke? Jeg købte net, men hvor fanden køber vi net? Det er der godt. Whee! Hvordan køber man det hens? Det ved jeg ikke. Yep. Kan jeg ikke huske, hvor jeg køber net ind. Hallo I to. Men fedt nok, at de har gjort, at man skal tilkalde politiet, når der er nogen, der står og slås. Kan man egentlig købe flag? Hvad for noget? Så. Skal vi afslutte? Det er Ronny for noget. Afslut. Minus. Så var vi den her op.